Esta la conozco en Bilsa, allá jalé un día me escribí. Eller folk, det er jo ikke kunne se solen. Det kan vi jo heller ikke om natten. Men vi har så kunne se den om dagen. Det kan være, at vi skal flytte de andre billeder. Så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en gletscher mere. Lige nemlig, ja. Så sætter dig ned, ikke? Og kigger. Ja, da.